I må få den høje gæst, som steg til lave hytter ned, med nødt og skær og fryd og fred.
Velkommen til juleaftens gudstjeneste i Gesing Kirke. På grund af coronasmitten må vi i år ikke være så mange i kirken, og der kan også være nogen, der frygter at komme i kirke netop på grund af smitten. Vi sender derfor julegudstjenesten live på Facebook, og gudstjenesten er også tilgængelig, hvis man ikke lige når at kunne få set den her midt i juleforberedelserne, eller får lyst til at gense den senere. Organist er Christian Elkær, kirkesanger er Orla Pedersen, og præst er sognepræst ved Gesing og Nørager Sogne i Norddjurs Vestre Pastorat, Charlotte B. Johansen. Vi ønsker alle en rigtig glædelig jul, og velkommen i kirken og ude i stuerne. Lad os alle bede. Herre, jeg er kommet ind i dit hus for at høre, hvad du vil tale til mig. Opluk nu ved din hellige ånd mit hjerte, så jeg af dit ord kan lære at angre mine synder, tro på Jesus Kristus og hver dag styrkes og bevares i denne tro. Amen. For
Lad os alle bede. Lovet være Gud, skjult i dit evige lys, at du lod dig se i barnet i Betlehem. Nu skinner dit lys i mørket, nu ser vi din herlighed på jorden, og vi må undre os og takke dig. Herre, kom og fyld igen julen med liv og glæde fra dig. Lad dit ord og dit sind blive i os, så vi også fyldes af din fred og lovsynger din frelse, din søn Jesus Kristus, fra evighed og til evighed. Denne hellige lektie skriver profeten Esajas. De folk, der vandrer i mørket, skal se et stort lys. Lyset skinner for dem, der bor i mørkets land. Du gør jublen stærk, du gør glæden stor. De glæder sig for dit ansigt, som man glæder sig over høsten, som man jubler, når man deler byttet. For det tyngende å og stangen over deres skuldre, og slavefodens kæp, brækker du som på Midjans dag. Hver støvle, der tramper i larmen, og kappen, der er sølet i blod, skal brændes og fortæres af. For et barn er født os, en søn er givet os, og herredømmet skal ligge på hans skuldre. Man skal kalde ham underfuld rådgiver, vældig Gud, evighedsfader, freds fyrste. Stort er herredømmet, freden uden ophør, over Davids trone og over hans rige, så han kan grundfæste det og understøtte det med ret og retfærdighed, fra nu af og til evig tid. Amen. Og lad os sammen bekende vor kristne tro. Vi forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfart til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfart til himmels, siden ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv.
Det er det hellige evangelium, skriver evangelisten Lukas, kapitel 2, vers 1-14. Og det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus om at holde folketælling i hele verden. Det var den første folketælling, mens Quirinius var statholder i Syrien. Og alle drog hen for at lade sig indskrive, hver til sin by. Også Josef drog op fra byen Nazaret i Galilea til Judæa, til Davids by, som hedder Betlehem, fordi han var af Davids hus og slægt, for at lade sig indskrive sammen med Maria, sin forlovede, som ventede et barn. Og mens de var der, kom tiden, da hun skulle føde. Og hun fødte sin søn, den førstefødte, og svøbte ham og lagde ham i en krybbe, for der var ikke plads til dem i herberget. I den samme egn var der hyrder, som lå ude på marken og holdt nattevagt over deres jord. Der stod Herrens engel for dem, og Herrens herlighed strålede om dem, og de blev grebet af stor frygt. Men englen sagde til dem: Frygt ikke. Se, jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket. I dag er der født jer en frelser i Davids hus. Han er Kristus, Herren. Og dette er tegnet, I får. I skal finde et barn, som er svøbt og ligger i en krybbe. Og med et var der sammen med englen en himmelsk herskare, som lovpriste Gud og sang: Ære være Gud i det højeste og på jorden, og fred til mennesker med Guds velbehag. Amen. Så blev det jul alligevel. Det er der heldigvis intet, der kan stoppe eller forhindre, ikke engang coronavirusen eller regeringens mange restriktioner. Lysene er tændt her i kirken, og i børnenes øjne derhjemme foran juletræet, for i aften er det stadig den helt store aften. I aften sker det. En stjerne på himlen, og flere i nat føder himlen med jordiske vejer. Sådan som nu kun Johannes Møllehave kan digte det i sin lille Messias. Men i nat er det virkelig som om Guds egen virkelighed rører vores virkelighed, om end kun for en stund. I aften er den store aften, også selvom alting ikke bliver helt, som vi måske havde troet eller håbet. I hvert fald ikke her i kirken. For i stedet for en kirke fuld af højstemte voksne og forventningsfulde børn, må vi nu nøjes med at kigge på hinanden gennem skærme. Men det har vi selvfølgelig også ved at være vant til. Alle bærer jo alligevel konstant rundt på visir eller mundbind, og er mere eller mindre uigenkendelige for hinanden. Men jul bliver det alligevel. Og egentlig, ja, så passer situationen måske meget godt med situationen den allerførste jul. For der var der heller ikke ret meget, der blev sådan, som Josef og Maria havde drømt om eller planlagt. Men det endte jo godt alligevel. Maria havde helt sikkert ikke forestillet sig, at hun skulle blive gravid uden at være gift først. Det var decideret farligt dengang. Man risikerede at blive stenet for det. Og Josef, ja, han havde helt sikkert ikke forestillet sig, at han skulle gifte sig med Maria, når hun nu ventede et barn, som han ikke var far til. Og ingen af dem havde forestillet sig, at de skulle ud på en lang og besværlig, for ikke at sige farlig rejse, mens Maria var højgravid, fordi en fjern kejser havde fået en fiks idé om en folketælling. Maria må have tænkt den nat, inden hun lagde sig til at sove. Pyha. Tænk, at det gik godt alt sammen. Tænk, at de nåede frem til Betlehem lige præcis i tide. At de fandt stalden. Ikke det sted, hvor nogen ville ønske at føde sit barn, men trods alt et sted i ly for vind og vejr, hvor hun kunne føde. Og tænk, at fødslen gik godt. At både hun og barnet overlevede. Det var langt fra en selvfølge dengang. Og det er det i øvrigt ikke mange andre steder i verden den dag i dag. Og fortumlet, hvor Maria havde siddet tilbage
med hyrdernes utrolige ord hængende i øret, om at hendes lille søn, dette lille skrøbelige menneskebarn i hendes arme, skulle være hele verdens frelser. Hvilken utrolig nat. Guds veje er i sandhed uransagelige. Og det siger meget om Maria, at hun ikke straks forkastede hyrdernes fortælling som tom snak, men at hun faktisk troede deres ord. At hun gemte alle disse ord i sit hjerte, som der står til sidst i dagens tekst. For det lød jo i grunden ellers alt for godt til at være sandt. Måske især oven på alt det, som hun netop havde været igennem. Men det er måske den allerstørste kvalitet ved Maria, at hun bare åbner sit hjerte og umiddelbart tror. Både englens ord, da han fortalte, at hun skulle føde Guds søn, og sidenhen hyrdernes ord. Det kunne vi andre måske lære et eller andet af. For vi stiller os ofte så skeptisk an, især over for de gode nyheder, hvorimod diverse konspirationsteorier i øjeblikket har let spil. Der har bredt sig en eller anden form for, hvad skal man kalde det, kollektiv angst, mistro og mismod. Verden er at lave, klimaet er tilsyneladende ude af kontrol, coronaen er måske også uden af kontrol. Alle er mere eller mindre bekymrede, for ikke at sige decideret bange. Og i USA trives der vanvittige konspirationsteorier om et verdensspændende pædofililt netværk, der skulle prøve at undergrave alt og alle. Frygt ikke, sagde englen til hyrderne på marken julenat. Og tænk, hvis vi var lige så tilbøjelige til at håbe, som vi er til at frygte. Det var Maria tilsyneladende. Og håbet, det er det, man kan leve på i mørke tider. Maria fik sit livs allerstørste julegave julenat. Hun fik sin søn. Og hun tog imod den gave med åbne arme, uden at stille spørgsmål i øvrigt. Og ligesom alle andre mødre før eller siden, ja, så tænker jeg, hun har syntes, at hendes barn var hendes livs største gave. Også selvom den slags gaver i grunden aldrig kommer uden omkostninger. Når man elsker et andet menneske ubetinget, ja, så følger der før eller siden både bekymringer, sorger og smerter, ligesom den store glæde. Og Marias søn skulle vokse op og blive hele verdens frelser. Han skulle om nogen vise hende og alle os andre, hvor højt et menneske kan elske, og hvor stærk en magt kærligheden kan være. Men han skulle også ende med at dø på et kors mellem forbrydere. Kærligheden er så utrolig udsat i denne verden. Den trues hele tiden af dens modsætning, af angsten, frygten, magtbegæret og den kynisme, som følger med i større eller mindre grad, når vi drives af alt muligt andet end netop kærligheden. Det er så mærkeligt at tænke på, hvor ofte magt og angst netop går hånd i hånd. Det er ikke kun de små og undertrykte, som frygter de magtfulde. Det er også den magtfulde, som mere end noget andet frygter at miste netop sin magt. Jeg er så angst for det, og den angste kan gøre grusomme ting. De to magtfulde herrer i julens historie er om noget eksempler på dette. Kejser Augustus og kong Herodes. Augustus vandt magten ved brutalt at udrydde sine rivaler, blandt andet Marcus Antonius og Kleopatra. Og efter hans død blev han så ophøjet til en slags gud. Augustus betyder den ophøjet, og minsandten er også kaldet fredsfyrste. For han undertrykte alle andre så godt og grundigt, at der var fred i lang tid efter i Romerriget. Det var og er nok ikke lige frem den form for fredsfyrste, som Esajas talte om i teksten fra alteret lige før, eller som vi andre længes efter. For den fred, som Augustus og alle andre senere diktatorer kan tilbyde os mennesker, er altid en fred skabt af frygt. Hvorimod kærligheden driver frygten ud. Den sande fred kan derfor aldrig vindes ved at undertrykke andre eller deres meninger, men kun ved at respektere og elske andre. Uanset hvor skrøbelig en magt kærligheden så end kan forekomme at være i denne verden.
Kong Herodes havde både fået sine ældste 2 sønner myrdet og sin kone i øvrigt, fordi han frygtede, at de ville tage magten fra ham. Ligesom vi jo ender med at høre om barnemordet i Bethlehem her efter jul, hvor han lader alle de små drengebørn i Bethlehem myrde, fordi han frygter konkurrence fra en kommende Messias, fra det lille Jesusbarn i krybben. Det ville i grunden være komisk, hvis det ikke var så tragisk. Den magtfulde frygter altså altid at miste sin magt, måske fordi han ved, hvor mange han har dolket, enten i bogstaveligt forstand eller i overført betydning, for netop at opnå denne magt. Men da Gud selv valgte at besøge sit folk, sine mennesker, så kom han altså ikke i skikkelse af en magtfuld hersker, ligesom Augustus eller Herodes, men derimod i skikkelse af et lille, fattigt barn. Så skrøbeligt, så helt udleveret til sine omgivelsers omsorg og kærlighed. Og Maria svøbte ham i klude og i sit hjertes omsorg. Og tænk sig, det var nok. Kærligheden forekommer altid afmægtig, fordi den ikke kan tvinge nogen til noget som helst. Så er den nemlig ikke længere kærlighed. Man kan ikke tvinge nogen til at elske sig, eller tvinge nogen til at tro på sig. Og alligevel er kærligheden den absolut stærkeste magt i hele verden. Så stærk, at den kan overvinde selv døden. Der er mennesker, som er parat til at gå i døden for dem, som de elsker. Jesus, han gik i døden for både venner og fjender. Og større kærlighed tror jeg aldrig har eksisteret på denne jord. Derfor oprejste Gud ham også påskemorgen. Kærligheden kan overvinde selv døden. For vi holder jo ikke op med at elske nogen, bare fordi de dør fra os. Derfor bliver vi også ved med at vende tilbage til deres grave med lys og blomster og vores minder. Da hyrderne forlod den lille klippehule, hvor barnet var født, mens solen stod op over Bethlehems stadig nøgne og tørre landskab, der må de have haft den mærkeligste fornemmelse af, at noget stort havde taget sin begyndelse. At de af alle mennesker havde været vidne til den største verdenshistoriske begivenhed nogensinde. At Guds søn var født på jorden. At den største kærlighed var kommet til os. De havde set englene, og nu havde de også set barnet med deres egne øjne. Og selvom han garanteret har lignet alle andre nyfødte, så vil intet fra nu af være helt som før. For et håb, et kærlighedens håb, var født til verden. Og håbet, det skal også bære os gennem de mørkeste tider. For håb er det, der får os til at fortsætte, og vi ellers har mest lyst til at give op. Håbet lover os nemlig, at hvis vi holder ud, så skal alting blive bedre engang. Julen er på den måde håbets tid. Håbet vil bære os gennem de næste måneder med vintermørke, ensomhed og coronarestriktioner. Og den der evindelige bekymring og nagende angst for den tilsyneladende usynlige fjende, coronaen. Vi må bare ikke lade bekymringen og angsten stjæle vores håb. Vi skal holde hovedet koldt og hjertet varmt. Og tro på, at det hele får en ende en gang. Så skal vi holde fast i julens budskab om, at kærligheden er stærkere end selv døden. Og kærligheden driver frygten ud. Rigtig glædelig jul. Amen. Lov og tak og evig ære være dig for Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som var, er og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Tak Gud, fordi du netop giver os håb, når alt ser sort ud, og vi ikke ved hverken ud eller ind. Giv os din glæde, Gud, den dybe glæde. Fortæl os, at du går med os, uanset hvor vi er, og du holder fast i os, når vi er bange for at miste vores fodfæste her i livet. Tak fordi du giver os lov til bare at glæde os, at slippe alle vores bekymringer, sådan en aften som i aften. Hjælp os at forstå, at hvis vi alle fik opfyldt alle vores ønsker, så vil det også gå ud over andre i denne verden.
Giv os din juleglæde i hjertet. Giv din vejledning til alle, der har magt til at bestemme, og til os, der giver andre den magt. Hjælp dem og os til at dele ud af den kærlighed, som du giver os. Og tilgiv os, når vi misforstår vores plads her i livet og kommer til at såre andre. Lær os at bære over med dem, der måtte såre os. Vær hos dem, der oplever sult og elendighed og sygdom. Hos dem, der savner sine medmennesker, et arbejde, et land eller deres frihed. Giv os alle din juleglæde, den som er større end alt andet, og som altid er vores, også når alle de andre pakker er pakket ud. Vær med din kirke og os i den, og vis os, at du er vores Gud, selvom vi mennesker igen og igen misforstår dig. Giv os netop tro, håb og kærlighed, og modet til at handle efter det. Amen. Og Herre Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen. skal vi se.
Lad os alle bede. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Modtag da alle Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Lad os alle bede. Herre, jeg takker dig, fordi du har lært mig, hvad du vil, at jeg skal gøre. Hjælp mig nu, min Gud, at jeg må holde fast ved dit ord, og i liv og død styrkes og trøstes derved. Amen.